faktisk en lille hurtig ting. Nej! Først, i dag skal vi have besøg på verdens største kattefan. Og så skal vi have finde nogle dyrepiger. Nej, ikke dyrepiger. Dyrebøger, som der er to venner i verden, der har lavet. Og det er ret fedt. Hey! Du skal jo ligesom tage tape, hvis jeg viser den der røde blyant. Du skal ligesom tage, hvis jeg viser den der røde blyant der. Ja, vi kan jo bare starte med dyrebøgerne. Så kan vi starte med kattefan. Så bestemmer du. Dyrebøger. Godt, vi starter med dyrebøger. Vi skal ikke tage at læse. Og der er rigtig lang vej. Der er rigtig lang vej. Vej, vej, vej. Der er rigtig lang vej. I må se billederne, men I må ligesom ikke... Ja. Det er forsiden. Ej, hvordan stiller man den her ting her? Men stiller den. Nå, sat det her. Så. Okay, I sidder lidt dårligt, men vi viser dem træt. Ja. En bog i gang. Og I får også billeder. Liv i luften. Karen, du skal ikke læse det højt. Okay. I får også billeder, men I må ikke læse. Hmm. De må ikke se billeder. I må ikke se billeder. I må se forsiden. Liv i blomsten. De er næsten fuld. Liv i havet. Og de tager lang tid at rive. Og liv i natten. Og det er faktisk med to t'er, men det har jeg glemt. Det var ikke mig. Stenen. Jeg lavede den i 0, det er helt ærligt. Vi lavede den faktisk i første. Ja, okay. Liv i græsset. Og der husker jeg E. Haha. Liv i stammen, og vi har børnestedet. Kan du for det stejl, der lige huskede mig på, det skulle være det. Jeg tror, jeg skal jo græsset. Liv i busken. Og det var et stort kryds nede for et lille k. Det gør ikke noget. Og liv i jorden. Og det står rigtigt. For en gang skyld. Ja, for en gang skyld. Ikke har det overhovedet. Det er engang den samme stregkode. Jeg lavede bare en den stregkode. Ja, okay. Nå, okay. Undskyld, det blev lidt kedeligt, men... Okay, vent. Vi kommer til at slukke. Men nu skal vi tilbage til katten. Vi skal tilbage, for vi skal hen og se verdens største kattefan. Ja. Vent, jeg skal lige finde den der røde blyant der, når vi rykker. Jeg skal lige finde den der røde blyant der. 2 sekunder, du skal lige fortælle om noget. Hvorfor det? Fordi... Jeg havde fødselsdag tirsdags. Og nævn din yndlingsting. En koalabjørn. Godt, så tegner vi en koalabjørn. Jeg er dårlig til at tegne koalabjørne. Er det så fint? Er det ikke bare fint? Okay, hvad skal vi nu lave? Råb, du synes så mærkeligt. Et spandbad. Det er cool. Nå, jeg tror, vi er ved at være der nu. Jeg behøver ikke blære det i den løs ting. Eller er jer, hvis der er 2, der ser det. Eller er flere og flere. Det kommer ikke på, hvor meget det er sandt. Det ved vi jo aldrig. Nå. Hallo. Ja, tak for det fede. Nå, lad os komme afsted til verdens største kattefan. Kom, vi kører. Og jeg skal lige have den røde blyant. Hvor er den røde blyant? Karen, vi bare gør den røde blyant. Hvor er den røde blyant? Bare tag den anden røde blyant. Der er den røde blyant. Jeg banker lige på en gang her. Godt. Velkommen til katteværelset. Er du verdens største kattefan? Ja, ja, ja. Og der står allerede kår i vinduet lige hen. Og der er allerede her. Ja, okay. Ja, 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 ja.
Der er perser, og der er... Kram, du skal ikke til at læse til. Koran, og der er... Ludo, ting. Og der er... Derovre. Havde du ikke også lavet en bog om katte? Jo. Til os! Katte her. Ja, der er også katte her. Okay. Imens så kan du... Ja, jeg leger lidt med de her folk. Vise kalenderen. Ja, her er også hendes... Hvad? Robert, du skulle ikke have noget frokost, selv. Øjeblik, kantine. Vi skal lige i gang med noget. Kantinen var lidt... var rolig, det var en aftale. Fik jeg også altid nyheder om ting hernede. Om deres nyeste ting, som rugbrød. Ja, det er så ikke så nyt. Men de har fået andre pålæg til rugbrød. De har fået pålæg, og det er spændende. Så har vi... Ej, holder du ikke lige? Det er også en kat. Og vi har februar, der er også en kat. Tror jeg nok. Ja, så er det en dame, det ved jeg ikke. Hvor er der så let, den... Det er faktisk meget populært. Det er pottekatte. De er også rigtig populære. Det er ret populære. Ja, pottekatte. Og jeg tror, det er sådan en der kat, så det er en persiano. Perser hedder det. Perser. Nå, vi kører igen. Spil komedie, men det føles som en tragedie. Er det stadig spændende? Så er mig, som vi er i lige nu, faktisk. Og det er mig, der er BK. Undskyld. Og ned med dig, ned med den. Det er mig, der er BK. Tag dig på. Det er mig, der er BK. Prøv at se. De kan ikke se noget, Karen. Jeg vil ikke. Prøv at se. Dam, dam, dam. Der står BK fødselsdag. Det er mit fødselsdag. Næste kat. Næste kat. Jeg må ikke lige kalde det, der er så interessant. Næh. Det er en arbejdskat. Den har en lang karn. Den har en lang tunge. Ja, det ved jeg. Det er gyngekatten, i stedet for en gyngestol. Ja, det er gyngekatten. De er meget populære som en katte med sygt lange ben. Og der er der selvfølgelig kattekillinger. Kattekurven. Ja, kattekurven. Miau. Nej, Karl, sådan. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Du finder mig aldrig. Kluder katten. Det var ikke mig. Hvorfor kigger du sådan på mig? Hvorfor kigger du sådan på mig? Jeg er bare en kat. Miau. Miau. Og vi har te-katten. Den er også ret populær. Giv mig noget te! Nå. Og den forkælede prinsesse. Jeg elsker at ligge i min dejlige prinsesseseng. Den forkælede prinsesse. Juleprinsesse. Er det sådan jul? Kom nu! Jul! Det skal være jul nu! Kom nu! Jul! Det skal være 24. december lige nu! Nå, og det var ellers de katte. Smutter du lige tilbage, så gør jeg lige den her fin igen. Ja. Så kan vi lige gå udenfor her. Og TV-verden er stadig på arbejde. Nu kommer sådan. Den der kattefan med vild mand. Prøv lige at sætte den ud der. Så viser jeg den lige. Katte! Og det er måske noget, hun har klippet ud på en avis. Men det har hun så lige tegnet selv, det der. Ja, det har jeg. Genial til at tegne. Og ej, så er der også noget mere, jeg har klippet ud på en avis. Porten. Nå, du skal se, at jeg laver noget med i den her. Nå. Kantinen siger, at vi skal have mad. Det er sørgeligt, men sådan er det. Jeg skal lige finde min røde blyant og gøre det med, som jeg plejer. Det vil vi ikke gøre.